mors sygdom den startede med, at vi troede, hun var stresset. Da hun så ringede op og fortalte, at hun havde fået en demenssygdom, så faldt verden sammen. Og jeg kan tydeligt huske, at min første reaktion det var, mor, du kommer til at glemme mig. Det er vigtigt for mig at støtte op om landsindsamlingen, så vi på sigt kan give min mor og de andre syge bedre livsvilkår. Det betyder helt vildt meget for hende, at hun har mulighed for at komme ud og være social med andre mennesker og ikke bare er derhjemme, fordi det er det, der giver hende værdi i livet. Og så synes jeg også, det er helt vildt vigtigt måske at få noget forskning, der kan bidrage til, at min mor lever længere, og så mine piger har deres mormor i længere tid. Det, at min mor har en demenssygdom, betyder, at vi ikke ved, om vi har hende i 2 år, i 5 år eller i 10 år. Så derfor vil det betyde meget for mig, for min mor og andre syge, at I støtter op om landsindsamlingen.